Hej så. Misny her. Velkommen til installationen af TeamSpeak 3 til Ubuntu 10.04 32 bit. Se, her starter vi først med at gå i programmer. Efter det, så går vi internet. Og når vi valgt internet, så går vi ind og vælger Firefox. Når det er gjort, så går vi ind og finder TeamSpeaks hjemmeside, som hedder www.teamspeak.com. Og så trykker vi enter. Herinde på TeamSpeak hjemmeside kigger vi efter et link, der hedder Downloads. Inden under Downloads skal vi kigge efter en klientudgave til Linux, som er 32-bit selvfølgelig, og den har vi her. Og der vælger vi Downloads. Når Downloads er valgt, så kommer der en lang licensaftale fra TeamSpeak af, og den skal vi selvfølgelig sige acceptere til. Og her der siger vi så gem. Nu er filen så hentet, så vi lukker begge vinduer ned. Og så efter det, så går vi i programmer igen, tilbehør og terminal. Inden under terminal, der skal vi ind i den mappe, der hedder hentet filer. Og så laver vi en dir. En dir, den gør, at man kan se mapper og filer via den. Som kan ses her, så har vi en fil her, der hedder TeamSpeak 3 Linux. Hele vejen henad. Og det vi så gør nu, det er, at vi siger SH mellemrum, Ctrl Shift V. Når det så er gjort, så læg meget mærke til den, der hedder Q her. Q, den skal bruges til lige under return her, hvor vi siger Q, enter. Og så kommer hele licensaftalen igen. Men den gider vi ikke læse igennem, fordi vi har ligesom accepteret det en gang. Så vi trykker Q igen. Og så spørger den så, om vi har lyst til at installere det her, om vi accepterer licensaftalen, og det gør vi jo. Så der siger vi yes, også oversat til ja. Så er TeamSpeak 3 pakket ud. Vi siger exit. Så går vi op i steder og i hentet filer. Så har vi så en mappe her nu, der hedder TeamSpeak 3 Client Linux x86. Den går vi ind i. Og for at starte TeamSpeak op, der er vi nødt til at bruge den, der hedder TeamSpeak 3 Client Run Script.sh. Af en eller anden mærkværdig årsag, så virker TeamSpeak 3 Client Linux ikke den, vi har her, x86. Så I bruger den her, hvor I dobbeltklikker. I kan vælge at køre den i terminal, eller bare køre. Så vi valgte kør her. Så er TeamSpeak'en startet op. Normalt så kommer der en lille guide her, der fortæller, når man er helt ny til TeamSpeak. Guiden den er forholdsvis nem at gå til, men der kommer en film til det senere, hvis folk har bøvl med det. Men her, der vælger vi så Connection og Connect. Der er en IP-adresse herinde, der hedder 80.65.192.149. Den er til fri afbenyttelse, både hvis I har spørgsmål til TeamSpeak'en eller andre ting vedrørende TeamSpeak'en, så skal jeg prøve at se, om jeg kan give en hjælpende hånd. Men alle er velkommen til at komme ind på den og se, hvordan det går. Og hvad det hele går ud på. Men her der er det hele sat ind, så jeg siger connect. Som det kan ses, så logger jeg fint på. Så jeg håber, den her guide her har været en god hjælp for jer. I ønsker jer en fortsat god dag.